Thank you, friend. Contact! Full property! If you don't answer, we will shoot! No! Mahal! Most ind i den skov der. Til venstre, pas på kong 12 derop. De stikker af! Hvad? Det er slet ikke startet endnu. Hvad? Så de skal trække os tilbage. Og modstandere skal trække sig tilbage. Jo! Spillet er ikke startet endnu! Det var også her, troede. Ja. Okay. Tag jeres forbinding af! Hvad er der sker? Spillet er åbenbart ikke startet endnu. Hvorfor er de der enemies inde i skoven? Jamen de har jo så ikke fattet det åbenbart. Den er tændt! Der er ikke noget, der. Hallo? Nej. Jo. Det er Cliff. Det er Cliff, der er min RT. Cliff! Kom her! Så spiller jeg ikke i gang. Nej, det er vi stået og råbte og råbte i armen. Jamen, det er jo dem, der skød på os. Ja, det var dem, der skød på os. Så får I besked, at spiller I startet. Det er der ikke nogen, der har fået besked. Trækker tilbage! Spillet er ikke startet endnu! De stikker af! Gør 12 hernede for mig! Der! Jeg har 2 mand hernede! Amand! Hvor er manden hen? Skal bruge ham her! Hvem er det her? Er det vores? Der! De er helt derop! Blom push back. Enemies! Jump right down! Clip. I know. Og så er der nogen oppe i øverste etage over på den anden. Kast den lige foran. Jeg henter flere! Vi got contact on that building and a vehicle right up here! We're too many, we got this! Der er en skot foran ham. Der er en skot? Ja, lige præcis.
fed af. Headshot, motherfucker. We're going for City Hall, so help us on this side. If people come, there's a guy right here in front of us. We got civilians! Push that side! That side! Push, push, push! Guys, it's our own! Damn it! Over there, goddammit! Dying a little! Shoot, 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 shoot! You're dead! LMG in this building! Basement window! This way, this way, this way! Yeah. Right side, right side! Grenade in the window! Got it! Go, go, go! Inside, inside, inside! We need to secure the building and then move to the next. Relax! Okay, for the sake of somebody there is lost there. He's down! Anyone? First floor, it's not clear. No, basement is ours. They're retreating! All words, man. Remember, we have people downstairs.